Følelser er instinkter, som man er bevidst om. De ligger i arveanlægget og går meget langt tilbage. Men hvis man har en bevidsthed, kan man også manipulere med andres følelser. En grøn markat bliver født. Ungen møder en lille fætter. Det kan være en ven eller en rival. Det kommer helt an på morens position i flokken. Hun er ikke den eneste med en nyfødt. De halvvoksne storesøstre synes, det er meget spændende. De tigger om at få lov til at holde de små. De højtstående hunder tigger ikke. De griber ungerne og viser, hvem der bestemmer. Mødre med lav rang må passe godt på ungerne. Alle nyfødte er nysgerrige, men de lavtstående unger får ikke lov til at løbe rundt. Afhængig af den sociale position kan ungerne danne venskaber eller leve i frygt. Efter kun en uge er ungerne præget af de følelser, der vil forme resten af deres liv. Familien har fået en ny rolle. Nu er samværet også baseret på følelser. Der er ikke noget vigtigere for en mor og dens unge. Chimpanseungerne bruger mange år på at lære hinanden og flokkens traditioner at kende. Familien står for undervisningen. I Centralafrika knækker chimpanserne nødder med sten. Mødrene lærer deres unger, hvordan man gør. Det er en del af